spille med. Så kaffe om 2 minutter. Så
Så er det hjemme, og så er der kaffe. Men nu er der kaffe der. Så er der kaffe. Værsgo. Lad os få gang i en smøg. Det er sgu meget passende. Der er tre smøger. Der er kogende varmt ude foran. Klokken er snart 5 minutter over 3. Og jeg drog det siden klokken 8:30. Så var det jo meget passende sidste det hele her. Der er lidt småpenge, der er den der pistol, trappepæd og lidt loot, og der er lidt, man kan, en enkelt tur, man kan tælle på. Men ellers så er det ved at være slut. Convert to ammo. Og hvad har vi at lage? Så er der også 23 der. Men der er 23. Og den her pistol 12. Der er 33 og så lidt loot. Men kan jeg se tendensen, at det går nedad med pengene. Op her, fordi vi har ikke noget reservevåben. Og en laser. Sætter en laser.
blev så i reservevåben. Og det var tør formation på den der. Så jeg rammer noget nu, eller så er det ved at være slut med ammunition. Men det er ikke den her level 17, jeg plejer at bruge level 22 F. De penge til nu. Koster vist 50-75 kr. Nu har vi ikke. Og 2. Så prøver igen. Men det er også ved at være eftermiddag nu, så det er meget passende. Vi står op og snart her. Men det kunne være super godt at lige ramme ind på lidt over 100 og så stoppe. Og så tilbage igen. Det er simpelthen det, tror jeg gør. Rammer vi ind på 60, 70, 80, 100 stykker. Og skal vi tilbage igen. Har ikke penge nok til at være her. Thank you.
Det tror simpelthen, det vil gøre. Og vi rammer ind på lidt større, så smutter vi. Så vi har nogle penge med. Skældes, de går hurtigt op på det her. Det er lige at lave noget større smut, det er ikke lige noget man bestiller. Altså enten må du stoppe og smut. Men det er altså sammen med en spiller. Og det er rigtig penge. Men for at kunne skyde de her, så skal man i hvert fald have et par 1000 kroner i spillet. Der er skills og... bare gå ind og skyde de her. Det tager lidt tid at få skills. Men jeg skulle ramme noget større nu og smut. Eller... kører ned til man er helt flad.